Få den genfundet. Livet er Dorf. Ja, Dorf-trottel. Så er vi ude i Audi A1 Quattro. Lille bil med 250 heste. Nu er det føles faktisk billigt at sidde på passagersædet. Lige nu, hvor jeg sidder og styrer den, så synes jeg ikke, den er så voldsom, som da jeg sad derovre for lidt siden. Men det er nok det der med, når man ikke har kontrollen. Jeg skal lige passe på de drenge der. Er de på studentertur? Bare forbi. Nej, det er herreture. Herretur. Moin moin. Det er rigtigt. Nå, okay. Jeg får nogle kæg. Jeg håber, at ham, han ikke... Så udenom ham. Nå, vi skal lige ud. Kom så. Han kører lige ud. Udenom Så ham. se. En pensionist. Så venter vi bare. Vi venter lige se. Ej, jeg har taget SE på nu. Så mister den Nej, her det var horse. da... Hvorfor blinker de Den ikke? mister horsepower. Kom så! Og så mener du... Det er vinterdæk, det kommer til sidste grænsning. Ja, det er Øj, jeg brænder. Det kan du bare mærke. Også herfra. Kom så! Ej, den suger. Ja, okay, så kører vi så over 160. Hvad skal vi her? Hvor lang tid frem? Vi skal bare igennem de her sving. Men du ved godt, du har AC på, så den mister power. AC. Åh, ja, Ja, her kan du løse. ja. Jamen, det er 5-10%. Ja, nu skal jeg bare tage. Øj, du kan godt mærke dækkene, du kan. Kan du ikke? Helt ærligt. Du kan mærke, de fnuller næsten. Men det er ikke engang løgn, synes jeg. Jeg synes, man kan mærke det. Ja, det kan godt være. Det kan godt være. Er det sjovt at køre i morgen? Ja, ja. Så tager vi lige ved racetrack. Tog lige Formel 1 sving. 202.